Godt. Vi skal i den her video se på addition af brøker med en fællesnævner. Vi tager et eksempel her, som hedder 1/3 plus 1/3. Og det første vi skal på keyboard, det vi tager og ser, at her har vi også 1/3. Og her har vi også 1/3, for at gøre det lidt mere visuelt. Så vi ser, at vi har 1/3 plus 1/3, og det vi skal være særlig opmærksom på her, det er, at når man skal lægge to brøker sammen, at man så ender med at have en fællesnævner. Og i det tilfælde her, der er fællesnævneren 3. Når vi har en fællesnævner, så kan vi lægge tælleren sammen, altså den øverste, sige 1 plus 1, og det giver 2, og så ender vi med at have 2/3. Hvis vi kigger ned på figuren nede, så ser vi, at den 1/3 plus den 1/3, det giver 2/3, som man kan se.